Nej, det ser tænder på filmer. Nu? Vi har med et lyrisk digt, og et lyrisk digt, det skiller blandt andet følelser. Og så har vi delt digtet op i 2 dele og givet hver del en overskrift. Den første overskrift, det er til det første afsnit, som vi egentlig synes er det positive, og det handler om kærlighed. Og kærlighed er så også vores overskrift. Mens den næste del, det handler om splittelsen og det negative. Og det har vi derfor kaldt for splittelsen. Så sproget, det gamle skriftsprog, vi har med at gøre, det kan vi blandt andet se på den måde, de skriver på, med 2 A'er. Og ved siden af det, så er navneordene også skrevet med stort. Og der er teksten, der præget af sammenligninger. Og sammenligningerne, det er blandt andet, hvor de snakker om, altså det er en sammenligning, hvor de siger det med bærene på hækken og boblerne i bækken. Og herude er der også metaforer. I en metafor, det er, hvor det siger, imens dit hjerte stadig har blod og varme. Det er en metafor for kærlighed og forfængelighed. Og ja, der bliver også brugt gentagelser i teksten. Og her hører blandt andet hold fast om lidt noget. Ja, og der bliver også brugt modsætninger. Første strofe og anden strofe er lidt hinandens modsætninger, hvor i første strofe, der handler det om det her med at være sammen og nyde øjeblikket, hvor anden strofe, det er splittelsen, adskillelsen, hvor det sådan er det negative og det modsatte af at være sammen. Så bliver der brugt stavelsesrim, som er A-B-C-V-rim, og det kan man for eksempel se i første strofe, hvor det er arme og varme, der rimer, og i anden strofe er det hækken og bækken, der rimer, så det er også, ja. I forhold til romantismen, der kan man sige, at den skildrer det forgængelige, som for eksempel elskovens korthed. Der hvor i første strofe, der prøver han at holde fast i elskoven, men da den er forgængelig, der bliver den så adskilt i anden strofe. Samtidig så er det også det forbudte, der bliver talt om i forhold til tiden, altså det her med elskoven og følelsen af kærlighed, og måske også forbudt kærlighed, det ved vi ikke helt. Og man undersøger herved sådan lidt det skjulte i mennesket, da det er følelserne. Man undersøger, og man kan ikke ligesom se det her på overfladen af folk, hvad de føler. Det er noget, man ligesom, hvor man skal ind i sindet på folk for at kunne finde ud af det.